Eller tandhjern. Det er løs. Spændende dokumentarfilm. Opvaskeliv i skolen. Og jeg skal have filmen her for at se filmen skærm og filmen. Ramme det. Så du filmer filmen. Det er fandme i år. Det er lige meget af dig. Smil til kameraet. Sagde de, hun spiser dig fedt og farligt. Du får helt rød kæde. Samle op. Ryg. Hvad? Filmer I samme tid? Ja, vi filmer hun deroppe. Det er en god film. Meget, meget køn opvasker, når du er gang med det der. Ja, I gør? Tak. Når du er så tæt på, så bliver din næse altså usædvanligt stor. Du skal ikke zoome så meget. Og vi ser filmen af Christina, der kaster med ting. Og så rammer den. Jeg er sådan 20 minutter spil med Christina, der skal. Hvor lidt minutter, så filmer vi. Jeg har filmet alle vinkler, så må folk selv bestemme, hvilken vinkler er bedst at tage jer. På siden eller med forfra? Eller med. Eller... Hvad skal jeg sige? Løbfra. Der optager vi ikke bare roligt. Hvad er det her seriøse arbejde? Ja. I burde dreje den lidt, det er kun Tanjas ører med lige. Sådan der. Full face, man. Åh, hun smiler lidt. Det er første gang, hun lyder af filmen. Kan du kigge op og smile til kameraet? Nej, det var tæt på, at komme der. Jeg har ikke noget bedre at give til. Overhovedet ikke. Vi synes faktisk, det er ret. Det er kunst på nogle steder. Jeg synes faktisk, det er en god film. Der sker mange ting. Hvad gør han her i baggrunden? Det er ikke min tur. Nej. Nej. Ja, fordi det var jo jer, der gjorde det i går, ikke? Nej, det var det ikke. Det var det jo faktisk. Det var faktisk Lina, der gjorde det. Faktisk Lina, der gjorde det. Du er ikke med. Jeg tror ikke, at der er nogen spil på. Ej, nu er det kun patterne, formået. Vi skal have noget ind. Det er godt, det er. Du har taget alle mine. Så har vi facet. Hvor satan, det bliver godt, det her. Dokumentar. Ej, hvad laver du? Ej, drej, nu må jeg svært til at arbejde lidt seriøst. Hvad er det, I laver? Filmer. Filmer I? Baby.
sætter vi det op på YouTube. Skal vi lige sætte op på YouTube? Ja, det er sikkert.